Yeah, what up, det er Dadash9497, det er Pami her. Og vi havde en aftale i dag, Mike han er ikke kommet. Så jeg tænkte, ved du hvad, jeg laver den her video selv. Det kunne være rigtig fedt, hvis I derude ligesom hjalp mig med hvordan Mike han skal straffes for ikke at dukke op i dag. Det kunne være rigtig fedt, hvis I gad at skrive en masse idéer nede i kommentarerne til en måde, at jeg skal straffe Mike på. Det kan være alt muligt fuldstændig vanvittigt. Det kan også være nogle små, milde ting. Det vælger I egentlig. Find på et eller andet straf, han skal have, og så vælger jeg en af nogle af kommentarerne. Og så smider jeg kommentarerne op i næste video også, så man ligesom kan se, hvad er det for en straf, han skal have. Det er mega dårlig stil, så vi havde en aftale. Hvor er han henne? Jeg ved det ikke. Den sang, jeg skal reagere til i dag, der er lige kommet en musikvideo til den, det er Cardamon og Steps, der har lavet en single sammen, der hedder Dem, der ved det. Nu fordi at jeg er alene i dag, så vil jeg bruge lidt mere tid på at gå igennem teksten. Se om der er nogle fede linjer, noget kreativ rap, noget i den stil. Lad os komme i gang med det. Nicki Puyande beat, det har vi talt om før. Jo, super catchy hook. Jeg lagde mærke til, at han brugte det her ord gangman her, og jeg har hørt, at det bliver brugt i nogle Stormzy-sange og noget Skepton, altså noget fra den der britiske scene der. Og hvis jeg skal lave sådan en dansk oversættelse af det, så må det være sådan noget med, at ham her gangman, han er vist en værre en. Det er vist den bedste måde at sige det på. Lad os høre videre. Vent et øjeblik, baller på en ren krim. Kun Gucci outfit. Oh shit. De andre lever i en movie. Det kan jeg faktisk godt lide. Nogle gange så ser jeg også i musikvideoer, at en rapper han siger et eller andet i sin tekst. Ligesom her der siger Cardamon, at kun Gucci outfit. Så har jeg oplevet i andre musikvideoer, at et eller andet brand bliver nævnt. Eller et hold bliver nævnt, eller et eller andet. Og så er det slet ikke det, de har på i videoen, eller det er slet ikke det, de gør i videoen. Så det var rigtig fint. Nå, lad mig lige starte verset igen. Yeah. GMG er Danmark, det er uduligt. Vi sad kun og landet over. Nu er alle gangster lige pludselig. Vi snakker som om, at I kender, men det er sådan kender de lidt. Mega fedt. Jeg kan godt lide det her med, når en rapper vælger at, sådan at gå hårdt ind i den første lille sektion af verset. Og så halvvejs, der switcher han det op, og så bliver det mere den her flydende levering, altså sang. Men stadigvæk med den her kant her, både i leveringen, i attituden og altså i det hele vejen igennem, altså, det er rigtig fedt. Jo, og så lader jeg mærke til, at han sagde TMT, alt andet, det er udueligt. TMT, var det ikke de her mega seje børnerapper fra Aarhus her? Jeg ved det ikke, det er sikkert overhovedet ikke det, han mener, men det er det eneste, jeg tænker på, når jeg hører TMT. Igen, hvis der er nogen, der ved, hvad TMT er, så hjælp mig lige med det nede i kommentarerne, ikke? Ligesom i sidste video. Så hvor jeg smed det her somaliske ord op, mener det var Walalo, som så betød bror. Der var en i kommentaren, som hjalp med det, og det synes jeg er sindssygt fedt. Tusind tak for hjælpen. Så speedet er fuldstændig sindssygt fedt. Jeg bliver nødt til at fremhæve Nicki Puyande endnu en gang. Når han er bag knapperne, så lyder det bare dejligt. Det er tungt, det er crispy, det er virkelig det, man gerne vil have. For ham det er en, der mister sig. En, der mister sig. Den første på gerningssted, men aldrig forklare noget til det. For aggressivt for tjener lige jul, vi får organiseret til at bare kunne have det for en hobby. For det tvivler ikke på, at vi allerede brænder mindst 10 lapper af i en lille lobby. Organiseret, den første på gerningssted. For
Nogle gange så er jeg i tvivl, når jeg hører sådan en sang her, og jeg så nemlig pauser den. Hvad er det så, I ønsker forklaret med teksten? Altså jeg synes jo, det er helt fedt at lave de her sådan deep dives ned i teksten, virkelig, og altså, at gå i dybden med dem, fortælle, hvad de forskellige ting betyder og sådan noget. Så jeg vil for eksempel sige det her med, at du ved, noget der er værd at nævne her, det er, at han siger, den første på gerningsstedet, man har aldrig forklaret noget til dem. For Akash, de fortæller lige ud, og Akash, det er sådan et ord for politiet, og det er også det, han, altså, man har aldrig forklaret noget til dem, politiet altså. Jeg ved, at rigtig mange af jer, der ser det her, I ved det, I kender alle de her udtryk her, men jeg tænker også, der sidder nogen derude, der sådan, måske nogle gange har det her spørgsmål her, sådan, hvad er alle de her slangudtryk her, det er ikke noget, som at alle er så kendte med, det er ikke noget, alle bruger i deres hverdag. Men lad mig lige vide det. Er det nødvendigt med de her forklaringer her, eller bliver det for meget, eller hvad gør det? Jeg vil gerne høre forskellige holdninger til det. Det kunne være sindssygt fedt. Vi sidder til at bare kunne kalde det for en hobby, for det tvivler ikke på, at vi allerede brænder mindst 10 lapper af hjemme i den lobby. I er for organiseret til at bare kunne kalde det for en hobby, for det tvivler ikke på, at vi allerede brænder mindst 10 lapper af inde i den lobby. Det er lidt det her med at have noget organiseret bande eller andet. Og der tænker jeg, at der er nogen, der vil gerne sådan slippe afsted med at bare kalde det for en hobby. Altså, det kunne både være det her med en MC-klub, eller man bare har et klubhus generelt. Og brænder mindst 10 lapper af, altså en lap, det er 1000 kroner. 10 lapper, 10.000 af ind i den lobby. Hobby, lobby. Meget standard rim. Men ja, i hvert fald noget ekstra forklaring der. Altså det er også, det er jo egentlig sådan en ret seriøs tekst, som at Cardamon han spytter her. Han siger, jeg er din bror, indtil du viser noget andet, og jeg sværger på mit liv, de penge vi laver, de er forbandede. Jeg ser de tætteste kan tage dig med i faldet, når der er ingen tvivl om, vi er landet. Altså rimelig teknisk, så er det her ikke særlig godt. Det er ikke særligt nyt, eller særligt spændende, eller særligt sådan kreativt. Men han er god til at fortælle den her historie her. Og han fortæller ligesom, altså, hvor de her penge de kommer fra, det er ikke... det er ikke penge med kvittering. Kan man sige det på den måde? Lige om lidt så er det Steps vers, det glæder mig til at høre. Snakker som om at de vil, men dem der ved det. Vi prøver de discipliner, de ikke er socialt. Vi bare ikke rigtig kan sidde noget ved det. Snakker jeg ikke, hvis jeg ikke kender til det. Prøv så for at få stillet. Altså han fortsætter egentlig. Faktisk så synes jeg, der er sådan en rigtig god rød tråd i det, som de nu vælger at rappe om. Der er en masse gentagelser i Steps vers. Og det er jo også rigtig fint i forhold til sådan en sang her, så er det ligesom nemmere at rappe med på, at synge med på for dem, der har lyst til det. Igen, rimteknisk er der ikke så meget at komme efter, men jeg synes stadigvæk, at det er, så det er interessant at lytte til alligevel. Det er noget med loyalitet, det er noget med sine brødre. Hvad er selv været ydmyg, bror mand? Hvorfor ved du hvad noget andet? Vi ved, at vi ikke er forbandet. Svært at rejse dig, når du falder. Men villig, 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 villig. Ikke fordi vi spiller heldig. Den er helt galt, bror, fortæl i. Den er helt galt, bror, fortæl i. Fedt, det var det. Han slutter af med nogle rim, hvor han siger, vær dig selv, vær ydmyg, bror mand, hvorfor vil du være noget andet? Vi beder til, at vi ikke er forbandet, svært at rejse dig, når du faldet. Og det er jo egentlig de samme rim, som Cardamon han bruger op i sit andet vers. Og jeg ved ikke, om det er en kreativ, bevidst beslutning, altså at de skulle slutte af med noget af det samme. Fordi det er alligevel ikke helt, det er ikke helt i slutningen af verset. Eller om det egentlig bare er sådan noget... altså dogens skriveri. Jeg håber det giver mening, men altså hvis nu man hopper ind efter en rapper, der lige har rappet et vers før dig, så kunne det jo være, at det var, så ville jeg håbe på, at det var interessant for dig at skrive nogle andre rim. Faktisk rim på måske en helt anden måde, men i hvert fald have nogle andre endestavelsesrim, tostavelsesrim og sådan nogle ting, end ham, din partner lige har gjort. Det er sådan noget rap teknisk nørdet noget. Og jeg ved, der sidder nogen derude, som er lige så interesseret i det, som jeg er, som brænder lige så meget for den her rigtig gode tekst. Det her kreative skriveri, de her metaforer, de her sammenligninger, de her... jamen igen, det her rap-tekniske her, som er meget interessant, synes jeg. Videoen er egentlig cool nok. Jeg kan ikke lige se, hvor de er henne.
eller andet sted, det ser lækkert ud. Du ved, det er varmt, de har det godt, de hygger sig. I forhold til, hvor seriøst emnet er, og i forhold til, hvor seriøst stemningen er, der synes jeg måske ikke helt, at videoen passer så godt til. Men videoen var stadigvæk sådan meget fin at se på. Den er sådan også forholdsvis simpel, og egentlig så kan jeg bedst lide simple musikvideoer. Jeg ved, at nogen de er trætte af at se de her musikvideoer, hvor at de, der står en masse drenge foran et eller andet blog, eller foran en væg med noget graffiti bagved, eller et eller andet sådan. Men du ved, jeg synes bare, det er fedt. Jeg kan godt lide det simple i det. Men også fordi, så har man ligesom fokus på nogle andre ting. Eksempelvis teksten og sådan noget her. Jeg vil lige sige en anden ting også. Det er mega fedt med alle de forslag, der kommer ned i kommentarerne. Det er simpelthen så fedt. Men faktisk, nogle gange så har vi også prøvet at lave en reaktion på en sang, hvor at vi havde svært ved at finde så meget som en positiv ting at sige omkring det. Og så er vi ikke sådan rigtig interesseret i faktisk at gøre noget ved det, fordi vi sidder også og stemningen dør lidt i lokalet og sådan. Og der er ikke nogen af os, der har lyst til sådan at fake. Der er ikke nogen af os, der sådan har lyst til at fake, hvordan vi har det med den her sang her, bare for at få nogle views og for, at der er flere, der kan lide os og sådan nogle ting. Så er det egentlig bedre bare sådan at scrap den video helt, hvis det man siger i et kvarter og 10 minutter bare er negativt. Alle sange, vi reagerer til, har vi ikke hørt før, og jeg er i hvert fald temmelig sikker i den sag. Jeg ved, Mike, han har lidt problemer med at huske de her titler her, så han kan godt sidde og sige, nej, den har jeg ikke hørt. Og så er det den overbevisning, han har, men når vi så sætter den på, så kan han alligevel lige huske lidt af omkvædet eller eller andet. Men så siger vi det også. Vi siger det i alle de her videoer her, hvis det er noget, man har hørt før. Der er så ikke noget løgn i det her. Så det er også derfor, når der nødvendigvis er nogen, der kommer med de her fede forslag her, så må vi nogle gange sige, desværre, vi har hørt den, vi reagerer kun til ting, vi ikke har hørt. Det kunne jo både være noget helt nyt, som lige er droppet, men det kunne også være en sang, som udkom for 7 år siden eller noget, som du måske føler fortjener lidt shine nu her i 2019. Så kan vi godt tage det op til overvejelse igen, hvis det er noget, vi ikke har hørt. Vi har hørt rigtig meget, men selvfølgelig har vi ikke hørt alt. Så alle de her forslag her, det er vanvittigt værdsat. Det er virkelig vigtigt, at I ved det. For mig, der var det specielt at lave den her video selv. Jeg synes egentlig, det gik meget fint, og jeg synes, det var sjovt at gå den her tekst her igennem her. Næste gang, så glæder jeg mig til, og så håber jeg på, at det er en sang, som har flere rimtekniske ting at gribe fat i og tale om. Men i hvert fald så, det her det var en cool ting at lytte til. Kommer den her til at køre på repeat? Nej, det tror jeg ikke. Men jeg synes heller ikke, sangen er altså decideret dårlig. Slet ikke. Altså, den er helt cool. Jeg kan sagtens forstå, at folk har lyst til at lytte til den. Beatet var mega dejligt. Det her med, at både Cardamon og Steps både rapper og synger i deres vers, synes jeg også fungerer rigtig godt. Og omkvædet, det var meget catchy. Der var helt sikkert nogle ting, der fungerede for den her sang her. Igen, kom med forslag ned i kommentarerne. Det er så fedt. Jeg glæder mig allerede til næste reaktionsvideo. Husk, der kommer andre ting på kanalen. Det er ikke sådan her, at det her det er blevet sådan en komplet reaktionskanal. Der kommer stadigvæk sneaker-videoer, nogle diskussioner om musik og sådan. Alt muligt andre ting, som vi har idéer til, som bare lige skal falde på det rigtige tidspunkt og sådan nogle ting. De er på vej. Det er mega fedt at se, hvor mange der er kommet herind. Og velkommen til alle de nye. Og det er bare super fedt det her. I skal have mange, mange tak. Det var halvdelen af Dadas 8997 her. Peace.